Først til Christiania. This is Christiania. Fristaden Christiania. Willie looks out over Christiania. Free your life. Christiania har nu været en del af Danmark. Christiania. Den gamle træner har jo svært ved at forstå, at halvdelen af spillerne ryger joints inden kampen. Ja. Jeg havde også svært ved at forstå det, men jeg forstår, at det er der andre, der godt kan lide. Sådan er det. Hvis man spiller godt, spiller man godt. Hvis man spiller dårligt, spiller man dårligt. Og det kan jo have alle mulige årsager. Så derfor så gutterne ryger. Det får de lov til. Det er ikke engang noget med, de får lov til det. Sådan skal det være. Det er Christianias fodboldhold. Nu der er jeg jo blevet træner for førsteholdet, men sådan jeg startede med at, ja, om et par måneder, så er det 20 år siden jeg kom her først, og startede som spiller. Og så er der kommet en, som faktisk har været min træner her tidligere, og vi har også spillet sammen herude tidligere. Så vi ligesom træner sammen nu, som et trænerteam, der er ikke en assistent eller en head coach. Vi kender jo klubben, vi har jo begge to spillet her, været træner her, forstår gutterne. Og det kører rigtig godt. Det er sådan meget ægte CRC hele vejen igennem. Rundt i 40, stille og roligt. Prøv det igen, ikke? Ikke noget med at stoppe, det skal bare køre sådan her, ikke? Ja, gutter. Er I færdige? Er der vand lige her? Igen. Kom. Jeg elsker jo fodbold, og nogle gange kan det, hvad for nogle øvelser skal vi lave i dag, og alt det er ikke. Men det sociale i det, og specielt det med sådan, og sådan, man lige kan være der for folk, når de har en dårlig periode. Og så meget I kan, selvom I ikke er tørstige, bare fyr den af. Jeg føler, at det er nogle gutter, som en del af dem bare ligesom jeg selv var, ikke? Og man er blevet ældre og klogere, og så har man måske lidt, man kan prøve at give til dem, for at gøre deres liv lidt bedre. Lige meget om du spiller i den ene eller den anden klub. Hvis du er i form, Matt O'Reilly, hvad har han lavet? 18 kasser, 13 sidst. Så er jeg sgu ligeglad med, at der er nogen, der mener, at det er dårligere niveau. Alle jeg har snakket med om hva jeg burde ta opp i min dokumentar, har liksom sagt, ok, du skal snakke om Werner. Ja, han har været, jeg tror han har været næstformand i klubben i 20 år eller sådan noget. Det der var med Werner, det var, at han var derinde i fodboldklubben hver dag, og sådan, hvis man kommer derind og selv, når du ikke kendte nogen derinde, fordi der er jo også folk fra Christiania, der ligesom kommer der, som man ikke kender så meget, men Werner var der altid og kom over og snakkede, så jeg tror det altid har betydet meget for de nye, at sådan, man ligesom følte sig lidt mere hjemme. Det havde slet ikke været den fodboldklub, det er nu, hvis det ikke var for Werner. Det var et kæmpe tab for klubben. En rigtig, rigtig god fyr, og jeg tror alle følte, alle som var en del af klubben og kom ind i klubhuset, følte, at det var en ven. Og det var meget sørgeligt. Han var der altid. Man tænkte sådan, okay, hans kone var træt af ham. Han er jo hernede hver dag. Hop! Ja, gutter. Ja. Ikke ind og være lidt fysisk, ikke? Kom nu ind og være stærke, og ind og holde sammen, som vi plejer, ikke? Kom nu hele vejen i dag, kom nu, unger! Kom så, gutter, er vi klar? Ja! Hvad skal vi have? Så! Kom nu, gutter, ikke? Kom nu, gutter!
drive. Vi kan altid bruge mix, og så kan han spille den over i den modsatte, og så kører vi igen. Det er ikke bare alle, der vælger at tage til Christianias fodboldhold. Det er jo lidt af os, som ikke helt har følt os hjemme i mange andre sociale sammenhænge, som lige pludselig har fundet et sted og et sammenhold, sammenhæng, hvor vi føler os hjemme. Christiania har også bare sådan en tiltrækningskraft på folk, som er lidt anderledes på forskellige måder. Så vi er jo så en eller anden form for samling af dem. Dem de andre ikke vil lege med, eller hvordan man skal se på det. Eller dem, som ikke gad lege med de andre. Klart offside mål 2'eren, som jo er fucking dårlig timing. Vi laver bare personlig fejl igen. Der er så 100 kroner selv på hjemme. Det er faktisk bare, der skylder 100. Så vi har meget den der fodbold, der joins. Det er vores profil. Der er nogle af spillerne, der er lidt imod det og godt vil have arme, og det skal der ikke snakkes om, og det skal ikke vises. Men hvis det ikke var for Christiania-delen, så var vi bare et amatørfodboldhold. Så ville der intet interessere sig, så ville vi bare være et helt almindeligt fodboldhold, og det er der jo ikke noget galt i, men vi er bare så meget mere. Det man kan sige er, at tit så dem der kommer, de bliver også. Der kom et par gutter for et par år siden, der er sindssygt gode fodboldspillere og spillede meget højere niveau. Men det gad de ikke rigtig mere, de ville godt kunne hygge sig og ryge lidt joints før og efter, uden at skulle gemme sig, som de havde gjort hele deres liv. Ikke at de kommer og så bare mærke, hvordan okay, dem her, de er virkelig faldet til. Altså, de kommer ikke til at spille andre steder mere. De kommer til at lade os se spillerne. Det er blevet en del af dem også, ikke? Folk kommer stadig tilbage sådan, og kommer til festerne og kommer ud og ser en gang imellem. Og det synes jeg er rigtig fint. Skål, Mark. Nå, skal der noget pizza? Det er et ret spændende sted. Det er helt sikkert noget helt andet end andre fodboldklubber. Det er det.